Hej igen, YouTube. Her med Let's Play episode 2. Hvad laver du? Det kan den. Nej, det ved jeg ikke. Nå, lad os få mig videre. Nu er jeg Sagde du egentlig ikke sidst, at vi skulle lave et hus? Jo, men så fandt vi jo kæben her, og så blev det vores hus. Men det kan jeg nu få, hvad den her rundgående her. Vi skal den anden vej. Jeg er i gang. Med udforsk den anden side, eller? Ja. Ja, jeg kan sådan lige se dit navn. En lille smule, hvis jeg gør sådan der. Nej, nu kan jeg ikke se noget. Så kommer jeg på landjorden, og der er monster, og jeg har skriggrisen. Au. Au, au, au. Ved du hvad, jeg tager lige bagen gang. Eller huder. Der er øvrigt det. Det er en skist. Au. Au. Okay, jeg ved ikke. Jeg vil give F-finger til det, som det er. Kan man bruge back? Så godt, jeg håber 46 jord var. Se. Samme spejder. Samme edderkop. Nu er den stadig med. Samme edderkop. Jeg fik den ene. Du skal skynde dig rigtig meget. Lige på den masse kul. Jeg har 0 hunger bare tilbage. Ja. Vi har nok power. Jeg har 9 ud af 10, så vi kan nok godt. Jeg prøver lige et show. 2 members. Og vi har 2 faction power og 1 claim. Hvor meget minus har du? Så har du minus 7, ikke? Nå. Der er sådan en fakkel på. Kul. Jeg mangler ikke kul. Jeg håber det alligevel. Det er altid godt at have en masse kul. Nej. Det er ikke. Ja, okay, det er det godt. Men der er vist noget deroppe, så jeg gider ikke rigtig til at hugge det sådan meget. Jeg ved bare lige det, fordi der var noget rundt på det. Længere ned, ja. Det ved jeg ikke. Var det, hvor vi startede, ikke? Eller ikke der, hvor vi startede. Det startede vi ikke. Men bare der, hvor har du sat F'en? Ja, oppe ved midten. Øj, det er sådan, jeg får noget hunger mig. Havde du dræbt en gris? Og sådan lidt? Nå, okay. Ja. Ja, hvis det er sagen. Nå. En slime? Nice. De er altså gode her. Kan lige kigge, hvad for en biome der er? Det er plains. Nu er det også noget fakler.
3 år. Det er egentlig udfordret. Så 3 år siden, så det. Ja. Fedt. Det er ikke noget rigtigt. Ja. Det er 7. Og hvad? Nu spawner der i hvert fald ikke monstre nede, der hvor vi starter. Eller nede ved F-rum. Det vil bare sige for noget. Herinde, der kan vi også godt lige okay. Det der hvor jeg også var sidst. Okay, jo. Så. Okay. Jeg var fanget, jeg kom på sætning, men nu vil lige få det. Hvor mange bøffer har du fået? 3? Nå. Nice. Så kan vi begge to få 100 16 bøffer. 16. Lige sådan noget seje. Fik den. Nu har jeg skud til sengen. Ja. Er vi egentlig også de eneste, der er på, jo. Det er perfekt. Det er fordi, jeg tror ikke, den er helt sådan. Nej. Den er ikke særlig, jeg tror ikke, den er ikke særlig kendt, sådan jeg tror, den er mindre kendt end Mr. Blocks, som vi også spiller. Der er vi OP og Atlet. Så der kommer vi nok også til at spille lidt, måske. Ja. Nogle tutorials, et eller andet. Vi kører. Ja. Vi skal også begge lige have fuld håndværk op, før vi går ud. Jeg laver lige en masse fakta. Hvad er det? Så vi skriver til ham hurtigt, please left game. Ja, lige lidt med det, på at tage en gang videre. Men jeg sørger lige for, at det lyslevel over det hele, den er høj. Ja. Og så her der var også en ophøring. Så var der bare lys. Så kan man også se, hvad der var. Ja. Jeg laver lige hurtigt på. Med navn på. Ja. Og nu skal jeg lige op ad der klampe. Ja, sådan der. Nu er vi en stacker 18 fakler. Kan lige komme ind og lyse rundt op. Ja. Vi også ja, meget. Men nu kan vi lige lægge os til at sove. Nå, man kan kun sove om natten. Så er det blevet dag. Kigger vi. Ja. Hvad? Ja. Det var vist nok det vi nåede for den her episode. På YouTube.